Flemming Green, vi har fået lov til at låne dig et par minutter her for at lige at høre dine tanker omkring kampen i dag. En 5-2 sejr over Frederikshavn. Jamen, igen. Dejligt med en sejr. Det er det position, vi er i nu, så kan alle point bruges jo. Ikke mindst også i vores bestræbelser på at gerne være med i Final Four og det her, som jo bliver afgjort lige om lidt. Så igen en kamp. Jeg jævnførte den lidt med kampen mod Aalborg for en uge siden, også på en fredag aften, hvor vi i første periode er der, men er der ikke helt alligevel, som jeg kalder det. Og kommer igen bagud 1-0, og så får vi samlet os ind i omklædningsrummet og kommer ud. Og så får vi et mål, og så ved vi alle sammen, at det giver masser af tro og energi, og så bygger vi det sådan set derfra igen. Og så er det, som vi har snakket om før, det er, handler jo om at finde de her veje hele tiden i kampene til, at man kan få nogle point på kontoen, og der fandt vi en ny vej der i 8-10 minutter i anden periode, som kastede fire mål af sig. Og ja, det er godt at vinde. Det er jo god fredag igen på kontoret. Flemming, en af de ting, der kan man sige, der også er sket med holdet, det er, at I er begyndt at få produktion fra flere kæder. Altså jeres tredje kæde i dag markerer sig rigtig, rigtig godt. Jeres fjerde kæde er ude at lave point. Hvor vigtigt er det for jer, at I kommer med fire kæder, der faktisk skal score? Det er meget vigtigt, fordi også med den måde, vi gerne vil spille på, med høj forechecking og prøve at vinde pucken tilbage så hurtigt som muligt, og meget skøjteløb, så vil vi jo gerne, altså så bliver vi nødt til at have flere folk i gang, end bare tre kæder, i hvert fald min opfattelse. Så at de så også begynder at producere, det er da kun fint, men som jeg også har sagt til jer før, jeg synes, vi har spillet mange gode kampe, også i starten, hvor at vi så ikke fik noget udbytte af det, men der spillede vi også stadigvæk noget helt fornuftigt ishockey, som jeg ser det i hvert fald. Og det nu begynder at være kaldt point, jeg så har gjort det jo en del kampe her, og det skal man bare tage med. Flemming, I skal jo op og møde Herlev på tirsdag. Sidst I spillede mod Herlev, der havde I måske jeres dårligste kamp i den her sæson. Hvad er det, I skal ud og gøre i Herlev på tirsdag for ikke at løbe ind i den samme type kamp? Jamen egentlig, men som jeg sagde før, jeg synes faktisk ikke, at Herlev-kampen er så dårlig igen, efter jeg også har set den. Jeg ved mange, der taler om, at vi var rigtig dårlige. Problemet er bare, at vi giver de forkerte folk i de sorte trøjer chancerne, og dem har de altså nogle folk til, der bare straffer det prompte. Og det er selvfølgelig det, som vi skal tage med til kampen på tirsdag, at vi skal ikke dumme os på samme måde i spilsituationer, og så give deres Thompson og company de der store isflader at arbejde på, fordi så ved vi, hvor vi kan hente pucken. Og så det bliver selvfølgelig noget med en god disciplin i vores pukomgang, og ikke tabe pukken på de forkerte steder, og tabe folk på de forkerte steder på banen, fordi det må vi erkende. Nu laver de jo 6 mål i Sønderjysk igen i dag, det skal vi altså også lige, altså, så de ved godt, hvor målet står, så det bliver jo lidt med nogle defensive briller på, uden at vi skal gå på kompromis med vores eget måde at spille på. Det er bare de her gode beslutninger, vi skal tage rundt om banen, og det er jeg helt sikker på, at vi kan klare på tirsdag derude. Det skal nok blive en fin kamp. Og så her til slut vil jeg lige høre dig, I har jo Jussi Pulli på lån her i frem til jul, tror jeg, hvis nok det er. Synes, at han er virkelig kommet godt efter det og spiller nogle rigtig gode kampe. Er det også den fornemmelse, I står med som træner? Enig, det har givet os en mere tyngde jo bagfra, det skal ikke være nogen hemmelighed, og han tager et stort defensivt stykke arbejde, så det har været helt okay. Det har bestemt været en god måde at løse måden på, at vi skulle ud af den her lidt pointfattige periode, vi havde tidligere.